David, vi taber 2-0 til OB i en testkamp, hvor vi ikke på samme måde som i fredags mod Viborg fik gang i vores spil. Hvad hæfter du dig ved i dagens testkamp? Ja, vi ikke... Vi havde et par gode muligheder i starten af kampen, hvor vi ikke får scoret, og så kommer vi til at lave straffespark, og det er jo sådan resultatet, der gør så udslag for det, men ellers så synes jeg, at vi er under det, vi skal være. Nu synes vi var gode sidst, det dag synes jeg ikke var så gode, og det handler meget om energi, og uanset hvor hårdt vi træner eller ej, så skal vi have lidt mere power, end vi havde i vores spil i dag, så det kommer vi til at bruge resten af ugen på at fikse det på fredag. Ja, men altså det er træningskamp, og det vigtigste er at få nogle meter i benene, og det får vi igen i dag. Det er to forskellige halvleje, vi spiller med to forskellige hold. Nu så jeg ikke første halvleje, og vi stiller med et meget ungt hold i anden halvleje. Jeg synes igen i dag, at de får viser pænt frem. Der er selvfølgelig noget, der skal lægges på, og nogle ting, vi skal arbejde videre med, og det gør vi også. Men vi må også give kredit til OB. Det er et fint kunstgræshold. De kan godt lide at spille fodbold, og det er de gode til i dag. Og vi vil gerne gøre det på lidt andre måder, og det prøver vi at få frem. Ja, nu spiller vi allerede igen på fredag. Hvad tager du med for den her kamp, trods alt? Nå, jamen, der er masser af fine billeder af også ting, vi gør fint, men også ting, vi ikke gør så godt. Og det arbejder vi med de næste par dage til træning, og så skal vi ud og gøre det bedre på fredag. Og det er sådan, det er. Vi vil altid gerne vinde. Vi spiller også for at vinde i dag. Det var vi ikke dygtige nok til. Så vi skal bare videre, men masser af meter i benene og fik lov at arbejde hårdt. Så det er endnu et step på vejen til at blive klar, når sæsonen den starter. Og så er det godt at se, at vi også kan tage fodboldkampe, hvis vi ikke har alt det, der skal bruges for at vinde fodboldkampe. Det havde vi ikke i dag. Så skal jeg lige høre, hvornår har du sidst ligget vandret i luften og lavet saksbak? Nej, men som jeg sagde til nogle af de andre derinde, det eneste, jeg tænker på, der hænger i luften, det er, at jeg skal ramme den, og så jeg ikke skal slå mig, når jeg lander ned på jorden. Nej, jeg synes, det viser lidt af, hvor jeg er henne i forhold til, at jeg tror på mig selv, og jeg har det godt, også fysisk og mentalt, og er glad. Og så sker der sådan nogle ting en gang imellem, og det er bare fedt. Nu går den jo nærmest ud til indkast, men... Skal være med det. Man bliver nødt til at prøve for, at det lykkes, og det kan være. Men kroppen har det fint, at du er klar til at spille fredag igen? Ja, jeg er klar. Jeg har trænet godt i ferien, så jeg føler mig frisk.